Jeg står herude i den hvide by. Det er aften. Solen er ved at gå ned, og det er ved at være lukketid. Så jeg tænker egentlig lige, at jeg kan nå over i Skovsen og få en snak med Karen, som har haft butikken i snart 8 år. Men jeg ved også, at Karen hun skal til møde i netværket i HB Køge, så jeg bliver nødt til at skynde mig og få en hurtig snak med hende. Men inden at I lige skal høre, hvad Karen har at sige, så skal I lige hilse på vores sponsorer, som Skovsen jo blandt andet er en af. Denne videopodcast vises i samarbejde med vores sponsorer. Skovsen. I den hvide by i Køge. BDO på Nørregade i Køge. Tak fordi I må besøge dig her i Skovsen. Velkommen. Karen, udover du jo er sponsor for Køge TV og podcast, som jo ikke er nogen hemmelighed, så har jeg egentlig valgt at besøge dig, fordi at, du har fødselsdag med butikken lige om lidt. Yes. Ja. Karen, prøv lige at fortælle, hvor lang tid har du haft den her butik? 8 år her, den 29. Og hvordan kom det i stand, at du skulle have en Skovsen-butik? Ja, det var der jo ingen, der vidste, og det gør jeg heller ikke selv faktisk. Men nu er jeg jo vokset op i Køge, og gået i folkeskole og handelsskole og det hele. Og så blev Køgebutikken til salg, og så var det ligesom oplagt, at det var den, jeg skulle have. Har du altid drømt om at skulle sælge det, du sælger her i Skovsen? Nej. Så det var mere at gribe nuet, der var muligheden, og så gjorde du det? Det var det. Ja. Helt klart. Så. Spændende. Ja. Hvordan er det så? Nu har du haft så den her butik i 8 år. Hvordan har det været? Ja, men der har jo været mange op- og nedture, ikke? Det med at få butikken i gang, og fortælle kunderne, at nu er der kommet nye ejere og så videre. Det var jo den første ting, og så er det jo gået rigtig godt, heldigvis. Men så kom der noget corona, og nu er der kommet en krig, så det er jo sådan meget, det kører meget op og ned. Så. Ja. Og hvad med, at du ligger herude i den hvide by? Har det også været lidt en udfordring? Ja, det synes jeg, det var i starten. Fordi folk vidste ikke, at den lå her, butikken. Så det der med at komme frem i Køge, det har været lidt svært. Ja. Og især når man ligger sådan ude i den hvide by, det er jo... Folk kører kun ud, hvis de lige ved, hvad de skal have. Ja. Så. Eller hvis de skal handle i nogle af de andre butikker. Ja. Når man sådan bliver selvstændig her i Køge, så tænker jeg, at man skal være med i alle mulige ting, og man bliver spurgt om sponsorater og det ene eller andet. Jeg ved, at du er sponsor ude i HB Køge. Hvordan er det kommet i stand? Jamen, det var jo bare det, jeg tænkte. Altså, et rigtig godt erhvervsnetværk at være med i. Ja. HB Køge gør det rigtig godt. Så du er egentlig blevet med på grund af netværket? Ja. De her følger. Ja. Men i forhold til sådan en butik her, jeg tænker, det er jo primært til private, det du sælger her. Nej, siger du? Nej. Prøv at forklare. Jamen, vi sælger jo både til private og erhverv, det kan jo være boligforeninger eller noget udlejning. Det kan være mange ting. Også industri. Jeg har for eksempel nogle boligselskaber, hvor jeg også leverer større mængder, hvor det er komfurer og alt muligt andet, der bliver kørt ud på en gang. Okay. Så det kan så vi på den måde giver det meget god mening at være ude i netværket? Ja, helt klart. Ja. Så håndværkere, dem har jeg også mange af, hvor jeg sælger til dem. Ja. Er du meget aktiv i netværket? Ja, det er jeg. Det er derfor, vi skal skynde os, for du skal til netværksmøder. Ja, det skal jeg nemlig. Jamen, netværket, altså... det er jo, og det er også en del af et sponsorat til HB Køge og så videre, men er du også sponsor, ud over Køge TV og podcast, sponsorer du så andre? Jeg tænker, jeg har i hvert fald set, at jeg så lige, da jeg kom ind, der så at Køgekalenderen ligger derovre. Ja, og det er jo Møderhjælpen, hvor pengene går til Møderhjælpen. Alt overskuddet, tror jeg der. Ja. Og det er også en god ting at være med i. Jeg så også, at I havde et sådan et takkebevis stående fra Lyserød Lørdag. Det har I sikkert også været med til. Det er også med brystkræft, ikke? Ja. Hvordan kommer de der er det sådan via Køgehandel, at I er med i de her ting? Og er I for øvrigt medlem af Køgehandel? Ja, jeg er medlem af Køgehandel. Ja. Og nogle af tingene er jo også igennem Køgehandel, ikke? Hvor det kommer i stand. Ja. Og Køgehandel, jeg tænker, man ligger i den hvide by, men du har stadigvæk valgt at være med i Køgehandel. Det er ikke kun for
for Køge Centrum og så videre? Nej, det er det ikke. Nej. Og det er blandt andet også for at være med og støtte op omkring de gode ting, de gør. Det ved jeg, de laver rigtig mange gode ting, hvor de støtter op omkring forskellige erhverv. Det giver super god mening. Ja. Men nu skal vi jo tale om, udover at det er jo Halloween, og du har pyntet op, og der hænger døde babyer med søm i hovedet rundt omkring, så er det jo ved at være fødselsdagstid. Ja. Og hvilken dag er det, at du har fødselsdag med butikken? Altså, butikken har fødselsdag den 29. oktober, og det er en søndag. Ja. Har I åbent den søndag? Ja, det har vi. Men vi starter jo allerede noget pre-fødselsdag den 27. Fredag den 27. Okay. Yes. Oktober. Så det kører fredag, lørdag, søndag? Ja. Og hvad så fredag? Er der så... der vil være lidt bobler og lidt lækkert til ganen. Så. Der er lidt fredagsbar. Ja. Det har I holdt tidligere før. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Så der kan man komme forbi fredag den 27. og få bobler og gode tilbud. Ja, og lørdag og søndag er der også gode tilbud. Ja. Og hvad er det for gode tilbud, I har, når nu Jamen, det er jo... jeg kører med minus 30% på alle de hvidevarer, der er i butikken. Okay. Yes. Så det er jo ikke små varer. Det er ikke støvsuger, og det er ikke blender. Og, så det er køleskab og komfurer og opvaskemaskiner og så videre, som der er i butikken. Ja. Nu spurgte jeg jo her tidligere omkring det her med, jeg kalder det jo hårde hvidevarer. Ja. hedder det hårde hvidevarer, eller hedder det bare hvidevarer? Jeg tror, det kommer an på, hvilken CPR-nummer man har. Så det er de gamle, der siger hårde hvidevarer, er det sådan? Tak for det. Måske det kan klippes ud. Nå, men det er jo det er jo godt at have fødselsdag op til den tid, vi går ind i. Julehandlen begynder snart og sådan noget. Den begynder jo egentlig teorien omkring Black Friday. Ja. Er det også noget, I holder Black Friday? Ja, det gør vi altid. Ja. Og hvad har I gode tilbud der? Det kan du ikke afsløre. Nej. Hvordan kan man få at vide? Altså, man kan jo følge jer på sociale medier og så videre. Ja, man kan jo få sådan et nyhedsbrev, man kan tilmelde sig her i butikken. Ja. Der kører vi sådan forskellige ting, men vi har sådan en QR-kode, hvor man kan tilmelde sig, og så kan man for øvrigt lige vinde 1.000 kroner, hvis man har lyst til det. Ja, jeg så det faktisk lige godt, da jeg ventede derop, der scannede jeg lige koden. Ja, jeg har scannet, så jeg håber lidt på, at jeg vinder 1.000 kroner. Ja. Men, og det er hver måned, der bliver trukket 1.000 kroner? Ja. Sådan. Jamen, der er jo lagt op til fødselsdagsfest og til masser af tilbud. Halloweenfest og til Black Friday-fest og til julefest. Og fra nu af og så resten af året, så er der en stor fest. Ja. Det bliver hyggeligt. Ja, det gør. Karen, jeg ved, at du skal til netværksmøde, og du har travlt. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at jeg lige måtte tale med dig om din fødselsdag. Og tak, fordi du sponsorerer Køge TV podcast. Selv tak, og tak fordi du kom. Det var så lidt.